Nu vil vi så se. Kan du så lige sit, selvom det er koldt? Kan du sit? Og poten? Ja, det er for koldt at få rumpen i. Så. Ja. Ej, jeg bliver så forstyrret. Jeg ringede lige i skolen, jeg kunne komme en halv time senere. Det er bare min bror og jeg, der skal ud sammen. Så, kan vi så. Heldigvis. Han har en kone, så jeg har ikke ingen mulighed. Men ligegyldigt, hvad jeg siger, så skal jeg lige. Det er sådan lidt bedre, næsten. Bare ikke på den sjove måde. Bare ikke de ting, han ikke også. Ja, nej, det er nemlig ikke på den sjove måde. Så fedt, jamen det var Lasse, vi ikke synes, at det er sjovt, at det er den.